med jer, og velkommen til min strikkepodcast. Det er meget lang tid siden, I har set mig her sidst. Jeg ved ikke, om I stadig kan huske, hvem jeg er. Men velkommen til jer, hvis I kommer tilbage her, eller hvis I er en ny seer. Så velkommen til jer. Det er Nitsille strikkepodcast, I er landet på her, og det er mig, der har den her podcast. Jeg hedder Cecilie og er 26 år, og på Instagram så er jeg kendt som blandt andet Nitsille. Jeg har også en profil, hvor jeg sælger håndfarvet garn, som hedder Zebra. Og det var bare sådan en lille bitte kort introduktion, men det er virkelig long time no see. Der er, jeg ved faktisk ikke engang, jeg tror det var i sommer, jeg filmede sidst. Der er gået virkelig 100 år. Så nu må vi se, om jeg kan finde ud af at sidde her igen. Jeg har lige sat mig foran juletræet i dag, fordi det er faktisk den 1. december. Så jeg tænkte, der skulle lidt jul til, og jeg har også et ring light på, så jeg håber ikke lyset er sådan, at jeg bliver helt bleg og udvasket, men ellers så ved I hvorfor. Ja, jeg skal jo lave en status. Jeg har virkelig meget at vise, både hvad jeg har strikket færdigt og hvad jeg strikker på i øjeblikket. Så find jeres strikketøj frem og noget godt at drikke, fordi det kan måske godt tage lidt tid. Jeg synes egentlig lige, at jeg vil starte meget kort med sådan en personlig update. Hvorfor har jeg ikke været her? Og jeg ved godt, at I ikke alle sammen gider at se det, men jeg skal nok holde det kort. Jeg nævnte i sidste afsnit, er jeg ret sikker på, at jeg er studerende. Og jeg var i virksomhedspraktik i min egen virksomhed. Og siden sidst, så har jeg selvfølgelig været i praktikken, og det er også sluttet. Og jeg har skulle aflevere en praktikopgave og været til en mundtlig praktikeksamen. Og lige nu sidder jeg og skriver hovedopgave, sådan så at jeg er færdiguddannet til januar, hvor jeg så har min bachelor. Så der har bare været mega meget at se til, og det var som om, at den ene måned tog den anden med praktikken, og så skulle jeg pludselig skrive opgave, og så bliver man jo desværre nødt til lige at prioritere det lidt. Så det er simpelthen derfor, jeg ikke har været her, og jeg har så mange gange tænkt, at nu skulle jeg optage, og så har der bare været et eller andet. Så jeg har rigtig mange færdige projekter at vise jer, og det her afsnit i dag, det tænker jeg, der kommer vi til at vise alt mit, skal vi kalde det normale strik, og så er planen, at inden for måske de næste 2 uger, i hvert fald inden juleaften-agtigt, der skal jeg have filmet et afsnit mere, hvor jeg viser alt det julegavestrik, jeg er i gang med, fordi jeg er nok ikke den eneste, der strikker sindssygt mange julegaver i øjeblikket. Altså for mit vedkommende har jeg faktisk strikket julegaver siden, det ved jeg ikke, 1. november eller sådan noget den stil, og det er sådan en typisk mig, så tager det ligesom bare om sig, og så kan jeg ikke stoppe igen. Så jeg strikker faktisk ikke andet end julegaver i øjeblikket, og det tænker jeg, hvis jeg tog det med i dag, så ville det blive alt for meget. Så det vil jeg egentlig hellere lave et separat afsnit til. Så det håber jeg også, I synes er hyggeligt selvfølgelig. Men ellers så skal vi bare snakke om, hvad jeg har strikket færdigt, og hvad jeg strikker på nu, og lidt garnindkøb. Og vi kan jo starte med lige at snakke om det, jeg har på. Jeg har rent faktisk en sweater på i dag, de andre gange har jeg haft sommerkjoler på. Det her, det er min terrassesweater, og det er jo mega svært at vælge. Men hvis jeg skulle sige, hvad mit yndlingsstrik nogensinde er, så er det den her sweater, fordi jeg har brugt den så meget, og jeg elsker garnet. Jeg synes virkelig, det minder jo lidt om håndfarvet garn. Det er strikket i, Novo Silk, Solo Silk, et eller andet. Det er originale garn, og faktisk også den originale farve, som Petit Knit har brugt. Og det er bare så fascinerende, de her farveforløb, sådan garnet laver, synes jeg. Kan I prøve at stille mig op? Nu ved jeg ikke, om jeg bliver meget mørk. Det eneste, jeg har at sige om den her sweater, som det er min egen skyld, den er ikke så lang. Den går kun lige sådan til buksekanten. Jeg kunne godt lige have tænkt mig, at den var en lille smule længere, men det er klassisk mig. Jeg blev for utålmodig. Jeg vil bare gerne være færdig med sweateren. Så jeg stoppede alt for tidligt. Og det er lidt ærgerligt, og jeg har lige siden den blev færdig tænkt, at måske jeg skulle strække den lidt længere. Men nu har den været færdig, det ved jeg ikke, 2 års tid, og det er ikke sket, så det kommer nok heller ikke til at ske. Men den er strikket i Novo Silk, Solo Silk, hvad den nu hedder. Og så ligner det en Drops Kit Silk i den beige farve. Jeg har faktisk landet nøgle tilbage af den her Novo, fordi jeg jo netop skulle have strikket den længere. Men jeg overvejer faktisk at lave en terrazzo-neck i stedet for i samme farve og det hele, fordi jeg synes bare, at den er så flot. Så det er måske det, jeg kommer til, tror jeg. Man kan også godt se, at den er en lille smule brugt, men ja, jeg elsker den bare. Jeg tror også, det er den store lækre rullekrave. Det kan jeg virkelig godt lide. Jeg synes, det er så lækkert. Ja, så det tror jeg, at det er nok en af mine yndlingssweatere, i hvert fald i øjeblikket. Men inden vi går i gang med at kigge på noget færdig strik,
så har jeg taget min julekop frem i dagens anledning nu, hvor det var den 1. december. Og jeg har også lavet julete. Så jeg vil lige tage en tår og drikke, og så synes jeg bare, vi skal komme i gang. Nå, men i forhold til færdige projekter siden sidst. Sidste gang tror jeg kun meget kort jeg viste, fordi jeg ikke var færdig med at hæfte ender, eller der var et eller andet. Men jeg har strikket det her Seaside sæt. Jeg vil ikke snakke så meget om det, for det har jeg gjort allerede. Der er både bukser og bluse. Der er lidt reklame. Jeg snakker om mit eget garn fra Zebra en gang imellem i løbet af det her afsnit, og det vil være reklame. Nu har jeg gjort opmærksom på det. Men det er i hvert fald strikket i min merino silk base i den farve, der hedder Petals. Virkelig sådan en sød, fin, sart farve. Og så har jeg givet den striber i noget Drops Baby Merino. I kan se, at jeg havde et fed af den her merino silk, og fik faktisk strikket bukserne. Og så kunne jeg se i løbet af trøjen, at jeg ikke ville have nok til at færdiggøre den. Så derfor har jeg strikket den brune ind, og jeg havde egentlig ikke planlagt, at ribkanten i bunden skulle være brun. Den synes jeg skulle have været lyserød, men det var simpelthen bare det, der var garn til. Altså jeg havde virkelig kun et par meter tilbage, så sådan er det jo. Jeg synes også, at resultatet er rigtig fint, fordi den brune farve jo matcher de her speckles, der er i garnet. Og det samme her på bukserne har jeg lavet bindebåndet brun, fordi så matchede det. Jeg mener faktisk, at opskriften på Seaside bukserne er med elastik i livet. Og jeg ved ikke, om det er noget, jeg bare tænker selv. Jeg tror også, jeg har nævnt det før. Men jeg tænker, at hvis jeg putter et bindebånd i, så chancen for, at babyen kan passe den længere, måske større. Fordi at det kan give sig lidt på en anden måde så. Og det kan godt være, at det er bare en god tanke, jeg lige har fået. Men ja, jeg synes også bare, at det ser sødt ud. Så det er virkelig et sødt sæt. Knapperne, hvis jeg skal vise dem. Der er måske så meget genskilt, men de er fra Søstrene Grene. Sådan lidt perlemorsagtige med lidt mønster på, som passer i farverne. Jeg ved endnu ikke, om det rører i gavekassen, eller om det rører i min egen babykasse. Jeg har ikke lige planer om en baby lige nu og her, men jeg synes bare, at det er rart at have sådan nogle gode ting i sådan en kasse. Næste ting, jeg har lavet færdigt, det er også et babyprojekt, og det er et par Willum selebukser. Opskriften på det andet var også fra Petit Knit. Den er strikket, eller de er strikket i Drops Merino Extra Fine, eller Extra Fine Merino i den lysegrå. Og det var heller ikke, fordi der er en plan med dem her, om det skal være en gave, eller om det bare skal i min egen kasse. Jeg synes bare, jeg havde lyst til at strikke den her opskrift. Jeg har hørt så meget godt om den, og det må jeg sige, altså det er i hvert fald ikke sidste gang, jeg strikker dem, for jeg synes faktisk, de er både rigtig søde, når de er færdige, og det var også et godt projekt. Ja, og så jeg kan egentlig rigtig godt lide maskebilledet, det her Drops Merino Extra Fine får. Det eneste ulempe, der er ved det, det er, at de voksede i vask, men i og med, at jeg ikke har en modtager endnu, så synes jeg heller ikke, det gør så meget, at de blev lidt større. Så de er i hvert fald rigtig fine og færdige. Så det var alt babystrik, jeg havde fået færdigt, og det næste, jeg har fået færdigt, det kan jeg ikke helt... Jeg tror ikke, det var færdigt det sidste afsnit, men jeg kommer kun til at snakke om det kort, fordi jeg har haft det med et par gange. Det er det her What the Fate Shawl, og igen, reklame, det strikkede mit eget garn. Jeg har brugt 6 forskellige farver, så jeg kommer til at skrive dem ned i beskrivelsesboksen, ligesom jeg altid gør, i stedet for ligesom at ramse dem op her. Men What the Fate Shawl, det er strikket med det her tofarvede patent her oppe i toppen, kan I se. Ligesom forskellige farver på hver side. Og så er det bare ret rille strik, hvor man fader farverne sammen hernede for neden. Det jeg spurgte jer om sidste gang, mener jeg, det var fordi jeg var i tvivl, om jeg skulle blive ved med at strikke. For jeg mangler faktisk at tilføje, jeg tror det var 2 af farverne, jeg ikke har med i den her fade stykke. Og jeg er egentlig glad for, at jeg stoppede, hvor jeg gjorde, for jeg synes, det er gigastort allerede, det her sjal. Jeg ved godt, det er et stort sjal, men altså, det er meget stort. Og jeg kan godt lide at bruge mine sjaler som tørklæder om halsen. Så derfor skulle det jo ikke være lige så langt som mig. Men det er rigtig flot, nogle rigtig fine, neutrale farver, og jeg har allerede brugt det en del. Jeg synes, det her tofarvede patent, det er bare så lækkert, fordi det er dobbelt så tyk jo nærmest som det andet. Så rigtig fint resultat, og jeg er rigtig glad for, at jeg stoppede, hvor jeg gjorde i hvert fald. Men fra det ene sjal og faktisk til det næste sjal. Og I har jo nok set, at Steven Wests M-kald har løbet her i oktober måned. Jeg havde regnet med, at jeg skulle podcaste, så I kunne følge lidt med i processen, men det fik jeg ikke gjort, og nu må I få det endelige resultat her. Spoiler, hvis I ikke kan se det. Jeg tror, det er blevet spoilet de fleste steder efterhånden, men nu ved det i hvert fald. Jeg har strikket igen, reklame,
garn fra Zebra. Det er et kit, vi lancerede, så det er ligesom specielle farver, der var lavet dertil. Der er en lille smule tilbage inde på webshoppen, hvis I er interesserede, men ja, det er i hvert fald det fra det kit. Så jeg har strikket Shawlography, og I kan godt lige se det ord. Ja, det er kæmpestort, og jeg synes, det er simpelthen så flot. Sjovt nok, at jeg er mega vild med farverne. Det er jo mig selv, der selvfølgelig har stået for dem. Men I kan se, at jeg har valgt den mørkeblå her, som at være ligesom den farve, man bruger allermest. Og jeg vil ikke gennemgå de her sektioner så meget, fordi jeg tror, at der er rigtig mange, der allerede har gjort det. Men nu får I lidt over at se sådan helt sektionerne en for en. Jeg synes, at sjalet er mega flot, og jeg har altid, når jeg strikker det her sjal, jeg strikkede også med sidste gang, eller ja, sidste år, det var første gang, jeg var med. Og jeg når altid til sådan et punkt efter måske første eller andet clue, hvor jeg tænker, okay, er det her virkelig for mig? Og jeg når også at tænke, er mine farver virkelig gode? Jeg tror, jeg har hele det der spektrum igennem med, sådan, er det her overhovedet godt? Og det nåede jeg også at være igennem den her gang, men jeg er alligevel nået til, at altså, når man strikker sådan en Stine West sjal, og især de her, hvor man ikke ved, hvad resultatet ender med at være, altså det er jo virkelig sådan et kunstværk. Jeg synes virkelig, at altså, jeg tror egentlig hertil, til den brune stribe, kan I se den med krydserne, der har jeg virkelig været sådan, okay, wow. Når jeg er færdig med det her sjal, har jeg altid sådan en følelse af, sådan, at har jeg virkelig strikket det, ikke? Og da jeg så nåede til kanten, der kunne jeg faktisk godt mærke, at der blev jeg i tvivl om jeg kunne lide den. Fordi jeg synes, at resten af sjalet var bare så flot og så kunstnerisk. Og så skulle vi bare afslutte med sådan nogle striber. Og det var sådan lidt tivoli karnevalsagtigt for mig, synes jeg. Men når nu jeg ser hele sjalet samlet, synes jeg jo, at det er rigtig flot. Jeg tror bare, jeg havde forventet, at det skulle være nogle takker eller noget huller eller et eller andet, der var lidt specielt som resten af sjalet. Men jeg synes, det er blevet rigtig flot, og det er også rigtig flot igen. Jeg bruger det sådan som et tørklæde om halsen, og det er jo sindssygt flot. Så altså, jeg er så glad for, at jeg strikkede det, og jeg nåede at være med på alle cluesene. Der blev virkelig strikket intenst, især på et af cluesene. Det var virkelig, virkelig stort. Så, men altså, jeg er nået i mål, og jeg er rigtig glad for det, og har brugt det en del allerede. De næste projekter, jeg har strikket, det er også nogle Ego-projekter. Og det første, det er bare et lille projekt, og det er faktisk ikke helt færdiggjort, men jeg synes, det var så færdigt, at jeg godt ville vise jer det. Det er igen strikket mit eget håndfarvet garn i den farve, der hedder Dreamin'. Jeg har faktisk vist den, hvor den har været undervejs, i sidste afsnit i hvert fald. Men det er Oslohuen Mohair Edition, og den er bare virkelig fin. Jeg har strikket en Oslohue før, og det er bare en af mine yndlingshuer. Og Mohair Edition, den synes jeg bare er super lækker. Som sagt er den strikket i farven Dreamin'. Og så har jeg brugt en Drops Kit Silk til. Og jeg mener, det var en rest jeg havde. Jeg mener den hedder noget eller noget jeans blå. Det er sådan en mellem lyseblå tone i hvert fald. Og det er bare rigtig fint. Og som sagt, så synes jeg faktisk ikke helt den er færdig nu, for jeg kunne godt tænke mig sådan et lille label på. Det har jeg også på min anden Oslohue, og jeg synes bare, det ser bare lidt fedt ud. Så jeg har købt et af Petite Knits labels. Jeg har faktisk et par stykker, så jeg skal lige have fundet ud af, hvilket jeg skal have på. Og ja, det er jo bare lige at få taget sig sammen og gjort det, fordi det er sådan noget lidt men alt i alt, så glæder jeg mig i hvert fald til at få indvidet huen, og i dag er det sådan noget snestorm, mega regnvejr, så jeg tænker snart, at det er tid til at få huen frem i hvert fald, fordi det er godt nok blevet koldt udenfor. Så den er blevet færdig siden sidst. Og et andet projekt, vi lige kan tage, som jeg også var i gang med siden i sidste afsnit, det er også i mit eget håndfarvet garn. Og det er i den farve, der hedder Wild Rose. Det er en ingen Dikkedar sweater. Jeg har strikket, som sagt, i farven Wild Rose, og så i en Drops Kit Silk i den naturhvide, tror jeg den hedder, i hvert fald den hvide af dem. Jamen I kan se, det er den her hvide base med de her pink og grønne speckles, og så er der også en lille smule lilla og brun, men jeg kan ikke lige se, hvor meget I ligesom kan fornemme. Men rigtig fin basissweater. Jeg synes, at den er virkelig lækker. Jeg har størrelsesmæssigt har jeg strikket den lidt mindre, fordi jeg synes godt nogle gange, de kan blive lidt for oversize. Så min, den fitter sådan lidt mere til, uden at den er stram, men den sidder lidt mere til, og det synes jeg er rigtig pænt. Jeg har allerede gået lidt med den, og ja, jeg tror ikke, jeg har så meget andet at sige, end at det er bare en god basissweater, og så er det jo så i mit eget garn, og det
gør det jo lidt sjovere. Nå jo, en anden ting, jeg lige kan tilføje, inden jeg lægger den helt væk. Jeg har strikket en ombukket halskant. Jeg har bare strikket ribben dobbelt så lang og strikket den ned. Fordi jeg synes bare, det er lidt lækkert med den her ombukkede halskant i forhold til bare den enkelte rib, der ligesom er i opskriften. Så det er det eneste, jeg har lavet om faktisk. Sidste projekt, jeg har fået færdigt, tror jeg, det er noget, jeg ikke havde med sidst, er jeg ret sikker på. Men som jeg har strikket i mellemtiden. Det er en Friday Slipover V-neck fra Petite Knit. Jeg tror faktisk, ja, rigtig meget af det er fra Petite Knit. Hun laver bare nogle gode basisopskrifter. Det her, det er strikket i en masse lyserøde rester. Og det var virkelig, virkelig sjovt. Altså sådan, i forvejen, så synes jeg, det er meget fedt, det her sådan lidt brudte-rib. Hvad hedder det? Perlerib eller brudt-rib, hvad det hedder. Og så at det her med rester, man skulle tage stilling til, hvordan det skulle se ud, og det skulle være tilfældigt, men det skulle stadig være pænt, og jeg ville jo godt have, at forstykkerne matchede, så det ikke blev sådan alt for spraglet, og bagstykket matcher også, så jeg ligesom har fået dem til at passe der. Men jeg havde en masse lyserøde rester, og dem har jeg jo brugt, så jeg ved ikke rigtig hvor meget, men og så tror jeg brugt lidt over et hvidt nøgle mohair. Men altså der er alt fra drops til hjertegarn til ficulana, alle mulige mærker jeg havde. Og faktisk så troede jeg, at jeg ville kun lige have rester nok til den her, men jeg kan godt se, at jeg har stadig så mange lyserøde rester, at jeg nærmest kunne strikke en hel en mere. Så jeg kunne finde på et andet lyserødt resteprojekt en gang. Men jeg er virkelig blevet glad for den, og jeg troede egentlig ikke, at V-halsen ville være for mig, men jeg har været overraskende glad for den med en skjorte indenunder. Og igen en typisk mig. Jeg troede, at den blev lang nok. Men jeg vil sige, at jeg skulle nok have givet den et par centimeter mere. Heldigvis, da jeg ligesom fik den skyllet op, så kunne jeg strække en del i den, så den blev lidt længere. Men vi var ude i sådan en navlekort bluse, og det var ikke helt ligesom det, jeg ville have. Så note til mig selv, det er lige at strikke et par centimeter ekstra næste gang. Men det endte rigtig fint, efter den blev skyllet op. Men det er også det, man ligesom skal tænke over, tror jeg, med det her, det er jo, at det her perlerib, eller hvad det nu hedder, det vokser i bredden, og det tager jo selvfølgelig lidt fra længden. Det havde jeg jo bare ikke lige haft i hovedet, da jeg sad og strikkede den, så jeg målte jo bare og tænkte om, det er sikkert fint, den vokser sikkert også lidt. Så. Ja, men jeg har i hvert fald fået brugt den, og jeg synes, den er rigtig, rigtig fin. Og det er ikke sidste gang, jeg i hvert fald strikker den her opskrift. Nå, men hvis vi så skal videre til noget af det, jeg er i gang med at strikke lige i øjeblikket, så har jeg et projekt her i min gule projektpose. Jeg mener, jeg har snakket om den før, men det er en, jeg selv har syet af pudebetræk fra IKEA. Der er en lille lomme i, og I kan se, betrækket har de her guldpletter. Den er syet efter et mønster, som Skaberglæde, hun har delt på sin Instagram. I hendes højdepunkter ligger det. Men det var ikke det, vi skulle snakke om. Vi skulle snakke om projektet, jeg er i gang med at strikke, der er nede i den. Og i sidste afsnit er jeg ret sikker på, at jeg fortalte, at jeg også havde købt Lærke Bakkers bog. Hvis ikke, så har jeg fortalt det nu. Men det har jeg i hvert fald, og der er sindssygt mange modeller, jeg rigtig gerne vil strikke der i. Men en af dem, jeg har været meget forelsket i rigtig længe, jeg har set den på hendes Instagram en gang, tror jeg, det er den, der hedder The Bad Idea Top. Hedder den Top? Det mener jeg. Som i hvert fald er en sweater med et skørt med sådan nogle vinerlæg øverst. Og jeg synes, den er så flot. Og hun har jo lavet den i forskellige versioner med rester, med alle mulige farver, men hun har også lavet den i en version med perler. Og det kan jeg bare så godt lide. Altså, jeg elsker hendes perlesvætre. Jeg synes, de er så smukke. Så jeg skulle selvfølgelig lave sådan en med perler. Og jeg er gået i gang. Den er grå, kan I se. Jeg kan lige vise det garn, jeg bruger. Jeg har sådan en her Drops Merino Extra Fine, hvis den kan... Som ringlightet gør det lidt sværere for den at fokusere, men det er i hvert fald bare lysegråt og i farven nummer 05. Dertil har jeg en Drops Kid Silk. Jeg tror, at det her er en af de nye farver. Den hedder farve 44, og I kan nok fornemme, at den er ikke hvid. Den er sådan lidt lysegrå, hvis I kan se det. Men nogle gange, når man strikker en lysegrå, guldgarn sammen med noget hvid silkmohair, vil man jo ofte kunne se den hvide silkmohair, og det er fint nok, men nu tænker jeg, nu skulle jeg prøve den her lysegrå, for det kunne være, at det ligesom blendede lidt mere ind i hinanden. Altså det gør det også til dels, men i og med at sådan grundtråden, eller hvad man skal sige, i den her Kid Silk, den er stadig meget lys, så kan man godt se det lidt, men det er så fint.
Men det var heller ikke det, vi skulle snakke om. Vi skulle snakke om projektet. Og jeg har her, det bliver strikket nedefra og op. Nu skal vi se, om jeg kan få viklet det ud. Nedefra og op, så der er jo 1 milliard masker her på pinden. Altså virkelig. Jeg tror ikke engang, jeg har strikket 10 cm, og jeg synes godt nok, jeg har strikket mange timer på det. Det har selvfølgelig været lidt på pause nu her, hvor jeg har strikket julegaver. Men ja, det er strikket på det. Jeg strikker med, jeg tror måske, jeg viste perlerne sidste gang. Jeg har i hvert fald et glas med en masse hvide og sølv og grå perler. Og det er ikke sikkert, at jeg lige har så mange lige her. Der sidder jo ikke så mange, der skal ikke være så mange perler på, men I kan se, der sidder sådan en lille perledims der, og en hvid en og noget gråt. Så der er lidt forskelligt. Men ja, hvad skal jeg sige? Det er bunden af skørtet. Jeg skal strikke rigtig mange centimeter, før jeg skal lave de her wienerlæg, så jeg er lidt spændt på at se, hvor mange måneder det kommer til at tage. Også fordi, at der er så mange masker på. Det er helt sindssygt, men man skal jo også sidde og putte perler her på ens garn. Og ja, det er også bare noget, der tager tid, og det tager lidt tid at finde ud af at placere perlerne tilfældigt, men uden det er for tilfældigt. Og sådan, det er meget hyggeligt, men der er godt nok også meget i det, så jeg tror, det bliver lidt et evighedsprojekt, men jeg glæder mig selvfølgelig til, den er færdig. Nå, nu har jeg godt nok snakket meget, så nu tror jeg lige, at det er tid til en lille tår te, inden jeg går videre til mit næste projekt. Jeg håber, I holder ud. Jeg synes virkelig, jeg har snakket om mange ting, men jeg håber, det går. Næste projekt, jeg så er i gang med, det er også i en hjemmelavet projektpose, også i pudebetræk fra IKEA, og det er helt samme som før. Det tror jeg også, I har set før, den har sådan noget blåt og hvidt indeni. Men det er også noget lysegråt, som I lige kunne se. Jeg er i gang med en Terrazzo slipover. Og hvis jeg lige kan få den foldet ud, det er også, altså den har jo også været på hold et stykke tid, så har jeg lige fået strikket en hel masse på den her en af dagene, men ellers er den jo også bare i projektposen, fordi julegaver. Og det er også fint nok, men jeg glæder mig godt nok til at få den færdig. Min idé med den her Terrazzo slipover, det er, at jeg vil strikke lidt ekstra længde på den. Jeg har sådan et par af de her høje, sådan nogle fake læderstøvler, som der går over knæet, eller sådan til knæet-agtigt, som I nok kan se mange i øjeblikket render rundt med. Og jeg synes bare, det kunne være så fedt til dem, ligesom at have en lang slipover, og så bare med sådan en eller anden hvid basic top indenunder. Så ja, det er også et langtrukken projekt, jeg er i gang med, fordi det er jo bare mange kilometers glatstrik. Og jeg tror, jeg har købt, jeg har 1 eller 2 nøgler mere, end hvad opskriften siger, hvis nok. Så nu har jeg strikket en del af kroppen, som I kan se her. Strikket kroppen. Og nu er jeg i gang med ribben i halsen. Og så laver jeg også ribben i ærmegabene. Fordi så ved jeg sådan cirka, hvornår jeg skal begynde at lave slisser, og begynde ligesom at tage fra til det. Fordi jeg vil jo gerne bare strikke så meget, jeg har garn til. Men jeg var faktisk lidt i tvivl om, den er jo strikket halsribben i drejet rib. Jeg var lidt i tvivl om jeg skulle strikke den i normal eller drejet, fordi jeg kan godt lide looket af drejet, men jeg synes bare, det tager 500 år, og jeg synes godt, jeg kan få lidt ondt i min håndled, og jeg synes bare, det er lidt nederen. Men nu gør jeg det alligevel, og så må jeg tage et par centimeter en gang imellem. Ja, og så kan man sige, så jo ærmegaben, de er jo ikke så store, som rullekraven er, og nede i bunden er det jo heller ikke sådan så stort et stykke, så jeg tror, det går. Og jeg bliver forhåbentlig glad for den beslutning i sidste ende. Men det er i hvert fald sådan et projekt, der er lidt langtrukkent, men jeg glæder mig godt nok til, at det er færdigt, fordi altså, det er jo bare nu, man skal i gang med de her rullekraver, føler jeg i hvert fald. Jeg har også i gang i et sidste projekt, men det er noget, jeg ikke vil vise jer. Jeg vil bare lige fortælle, at jeg er i gang med det. Jeg har jo haft solgt en adventskalender hos Zebra, og der er jeg selvfølgelig i gang med at strikke noget med de farver, der er i adventskalenderen. Og jeg tænker, at det er noget, der først kommer til at blive vist efter jul, for jeg vil jo ikke spoile noget for nogen. Men ja, der er jeg i hvert fald i gang i et hemmeligt projekt, og jeg glæder mig til at vise jer det. Men det er også en lille smule på hold, så nu må vi se, hvor langt jeg egentlig er nået efter jul. Ej, og så kiggede jeg lige ned, og så jeg, at der var 2 små færdige projekter, jeg ikke havde vist jer. Og det er faktisk 3, men den ene har jeg givet væk. Det er sådan nogle her bitte små søde julehjerter.
se, de er lidt mørkere i virkeligheden, end kameraet lige synes. Men det er opskrift fra By Bastrup, Marie Bastrup. Hun har lavet, jeg tror det var sidste eller forrige jul, lagde hun op på hendes Instagram en lille guide til, hvordan man lavede de her julehjerter. Og de er bare mega søde og mega nemme at lave, og man bruger virkelig ikke særlig meget garn. Så jeg har lavet 3 af dem, og jeg tænker, at det er sådan en sød lille gave, jeg kommer til at give nu her min, hvad hedder det, altså når man skal rundt til jul, min familie lige så give dem et lille julehjerte. Så ja, dem har jeg strikket et par stykker af. De er strikket, hvis I skal vide det, i Filcolana Arvetta, i sådan en mørkerød bordeaux-agtig farve. Jeg kan ikke huske farvekoden, men der gik som sagt ikke særlig meget garn til dem. Og jeg har hæklet en lille luftmaske hank til dem, så de har noget at hænge i. Ja, så det var bare lige et lille projekt, og nu skal vi så snakke lidt om, hvad jeg har købt siden sidst. Rent faktisk så sidder jeg lige nu og venter på, at postmanden han kommer, fordi jeg har bestilt en lille smule mere garn til nogle af mine julegaveprojekter. Men ja, det viser jeg på et andet tidspunkt. Fordi det her, det er nogle indkøb, der går meget langt tilbage, men det er jo også klart, når jeg ikke har filmet noget i meget lang tid. Men den første pakke, jeg har her, det ligger stadig her i kassen, men det er her i løbet af efteråret, der havde Knit We Do 30% på hele hendes hjemmeside, og det skulle jeg jo selvfølgelig udnytte. Jeg skulle have et eller andet. Og jeg har fået købt lidt forskelligt, og det vil jeg lige vise jer. Først kan jeg sige, at jeg har fået købt et nøgle Knitting for Olives, deres silkmohair. Det havde jeg aldrig prøvet før, og synes egentlig at det skulle jeg prøve, når nu jeg kunne få det til en rigtig god pris. Men det er noget, jeg har med i et julegaveprojekt, så det ser I på et andet tidspunkt. Men mega lækkert, og i den der mørkerøde farve også, som julehjerterne var i faktisk. Rigtig flot. Og mega lækkert blødt for den sags skyld. Jeg kunne godt finde på at strikke i det en anden gang, men det er også lidt dyrt, så nu må vi se. Første ting, jeg i hvert fald har købt, som er til et projekt, det er noget Sandnes Sunday i farven 3072. Jeg kan ikke huske, om den hedder mørkebrun eller chokoladebrun eller noget i den stil. Den er lidt mørkere end kameraet lige viser. Og så har jeg købt en Filcolana Tilia i farve 325. Jeg tror, den hedder kaffe. De matcher mere i virkeligheden, end de gør på kameraet, men fint nok. Det er i hvert fald noget, jeg tænker, at skal blive til. Ja, lige da jeg lagde den her ordre, så var Petit Knit i gang med at lave den her oktober sweater. Den her, der har en slis, og jeg synes bare, det er så pænt. Og der kunne jeg bare se, at der var rigtig mange, sådan, bare på Instagram i det hele taget, der begyndte at strikke de her mørkebrune farver. Og jeg synes, det var så flot. Og jeg så en, der havde strikket en mørkebrun sweater, og hun havde et par sådan hvide, cremefarvede jeans på. Og jeg var helt forelsket, så jeg skulle selvfølgelig have en oktober sweater i den her meget mørkebrune, mørkere end det de viser. Det her passer nok bedre i farven, tror jeg. Ja, så det har jeg købt garn til på de her 30%. Det er jo i hvert fald mega lækkert. Og så har jeg købt til et andet projekt også noget Sandnes Sunday i farven 3532 og Sandnes tynd silkmohair i 3511. Jeg kan ikke huske, hvad de her farver hed. Men det er sådan lidt puderagtigt farvet. Ja, jeg tror det er bedst her. Men planen er i hvert fald, at jeg har købt et par nøgler, 2 af hver, tror jeg, at det skal blive til en honey bucket bag, er jeg ret sikker på. Eller også bliver det til en honey wash bag. Jeg er ikke helt sikker. Jeg har bare nogle brunlige nuancer, som jeg vil lave den normale honey clutch af. Og det er lige om at huske forestillingen på dem alle sammen. Men jeg har i hvert fald, så jeg kan lave alle de her 3 honey clutch, honey wash bag og honey bucket bag. Ja, og det så bliver 3 farver, der ligesom matcher, fordi det er de her lidt brunlige, lyserøde-agtige toner. Så det købte jeg bare lige til. Det er ikke noget, jeg kommer til at strikke lige nu og her alligevel, men ja, det var en god pris, jeg fik i hvert fald. Det næste, jeg så har købt, det er faktisk ikke fra Knit We Do, så den stiller vi lige ned her. Det er fra Garnværkstedet. Jeg har købt Filcolanas Alva. Igen, det her ringlight gør altså ikke noget godt for det her at vise garn. Men det er sådan den lyse sand, jeg tror det hedder marcipanfarvet, at det er den, der matcher marcipanfarven. 977 hedder farvekoden.
Det er i hvert fald købt hos garnværkstedet, og det skal bruges til et par penny gloves til mig selv. Det er egentlig fordi, altså både jeg kunne godt tænke mig sådan et par fingerløse handsker, slet ikke noget der. Men da jeg så at Filcolana havde lavet den her Alba, kunne jeg godt tænke mig at prøve den, fordi det er jo meningen, at det skal kunne bruges som en følgetråd. Der er kun 25 gram i sådan et nøgle her. Men jeg synes, jeg kunne ikke lige finde ud af, hvad jeg skulle bruge den til, og så lavede Petit Nit den her opskrift med penny gloves, og så tænkte jeg, det er fint, jeg skal ikke bruge så meget, og jeg vil godt lige mærke, hvordan det føles. Og det er virkelig lækkert blødt, altså det er det bare, og jeg tror bare, det bliver virkelig et par fine små handsker til mig. Så dem glæder jeg mig til på et eller andet tidspunkt, måske efter jul, jeg ved det ikke. Det er jo et hurtigt projekt, så de skal nok blive strikket i hvert fald, fordi jeg kunne godt bruge dem. Og så kommer vi altså til sidste garnindkøb. Nu lover jeg, at der ikke er mere. Nu er det i hvert fald nogle af de ting, jeg er i gang med, så det får jeg se næste gang. Men det næste, jeg simpelthen har købt, det er noget grønt garn. Jeg er ligesom resten af Danmark, vil jeg næsten sige, nej, men rigtig mange, blevet helt vild med den her græsgrønne farve. Jeg synes bare, at det er mega friskt og fedt, og ja, jeg skulle selvfølgelig også strikke noget i det. Og jeg havde så købt faktisk for lang tid siden sådan en grøn Arvetta her i, jeg mener den hedder Juicy Green, men farvekoden er 279. Og så havde jeg købt for at matche den her Mayflower Super Kit Silk i farven 25. Jeg tror den hed noget af græsgrøn. Og som sagt, altså det er måske et år siden jeg købte de her to. Jeg havde købt ind, så jeg skulle lave en Cumulus bluse. Ja. Men så jeg, at My Favorite Things Knitwear har lavet den her, jeg mener det er sweater nummer 15, den med alle snogningerne. Mega flot, og hun havde lavet den i grøn. Og så tænkte jeg, okay, jeg må lige købe lidt ekstra Arvetta og lidt ekstra Kit Silk, for at jeg kunne lave den, fordi jeg havde ikke helt garn nok. Så det har jeg købt, og jeg håber, at jeg snart kan komme til at lave den, fordi det skulle gerne være, mens jeg stadig synes, at grønt er fedt. Men nu må vi se, det kommer, når det kommer. Og udover at jeg skal have mig en grøn sweater, så da jeg alligevel skulle have et par ekstra nøgler af det her, så vil jeg også godt have mig en grøn hue. Stockholmshuen fra Petit Nit er nok min sådan all-time favorit hue. Jeg har den allerede i et par farver. Så jeg tænkte, den skulle jeg jo også have i grøn, selvfølgelig. Og jeg købte så det her inde på garnværkstedet. Der havde de ikke Mayflowers Kit Silk, så jeg endte med at købe den Filcolana Tilia, der så passer i farven. Den hedder 279. Så man kan godt se, at de passer jo lidt bedre end den her gør, men jeg tror, det bliver rigtig fint alligevel, når det bliver strikket sammen. Så jeg skal i gang med noget grønt strik, og jeg føler ikke, at jeg kan blive færdig med det her julegaver hurtigt nok, fordi jeg vil bare så gerne have den her grønne sweater. Og nu må vi se, jeg kan måske ombestemme mig 100 gange, om det overhovedet skal være den her sweater nummer 15, men jeg synes bare, det er sindssygt flot. Så nu må vi se, der er i hvert fald projekter nok at tage fat i, og forhåbentlig så vender jeg tilbage her på kanalen inden for sådan 2 ugers tid, 3 uger. Mit mål er, at den gerne skulle udkomme, så I har den her, et nyt afsnit til juledagene. Men nu må vi se, jeg tør ikke love alt for meget. Jeg skriver jo som sagt stadig opgave på studiet, og den skal jo afleveres den 4. januar. Så der er meget, der kan ske, men det er i hvert fald målet. Men jeg vil i hvert fald ønske jer en rigtig glædelig 1. december, eller hvornår I nu ser det her. Og så håber jeg, at I nyder at se med, og at vi forhåbentlig også ses en anden gang. Husk i hvert fald at abonnere på min kanal, så får jeg at vide, får jeg at vide, hvornår jeg lægger en ny video op. Og derudover så endelig komme med spørgsmål nede i kommentarfeltet. Jeg skal nok prøve at svare på det hele. Og ellers, ja, så ses vi bare snart igen. Hej!